Nu har jeg fået afslag igen, så er jeg ked af det. Men stadigvæk bliver jeg nødt til at sende, fordi man ved, man kan få, man kan blive heldig for at få. Men det går rigtig ondt, når man får afslag. Ja, jeg har sygt, jeg kan ikke huske tællet, men jeg har sygt mere end 50 tællet, men jeg fik afslå. Mange skrev tilbage, vi har ingen ressourcer til at lave. Mange virksomheder vil ikke spille penge, fordi hvis jeg går på praktikplads, virksomheden betaler mig for at lære, hvad jeg er i gang med. Jeg tror, der er mange elever som mig, som har mange attribut i virksomheder. Vi vil gerne have en chance. Hvis vi får en chance, bliver virksomheder af de skuffede.